velkommen til mødestedet. Det er anden gang, vi sender på den her måde. Og jeg håber, at I har det rigtig godt, alle sammen. Ja, der har lyst til at se det og følge lidt med i det. I dag, der skal vi tale om glæden ved at skrive. Men først, så skal vi jo synge. Det med fællessangene har jo fået et highlight her i coronatiden. Og vi skal synge en vidunderlig sang. Og den hedder, det er forår, og alting klippes ned. Og så den er jo skrevet af Benny Andersen og Poul Dissing. Og der er nok ikke nogen i Danmark, der ikke kender Benny Andersen og Poul Dissing. Det var et fantastisk makkerpar, når de skrev deres vidunderlige sange og optrådte rundt omkring i landet med de her sange. Og Benny Andersen døde jo i 2018. Og han har efterladt en vidunderlig samling af bøger og digte og er blevet fælleseje i Danmark. Men vi synger nu her nummer 285. Det er forår, og alting klippes ned. Det er jo sådan, at vi har skrevet det meste af vores liv. Først var der Ole Boles ABC. Nogen kender den. Den lille, røde Ole Bole-bog. Bue op og bue ned, og vi lærte alle bogstaverne. Til sidst kunne vi sætte dem sammen i ord, og så kunne vi sætte dem sammen i sætninger, og pludselig kunne vi skrive dem. Det var et mirakel. Jeg husker, da jeg lærte, og det var sådan, det er så tal, da jeg lærte at
skrive 8-taller. Jeg husker situationen. Jeg sad på gulvet i køkkenet derhjemme i Nilstrup. Min mor arbejdede med et eller andet. Og jeg sad og øvede mig, og jeg synes, det var så flot, at jeg ikke kunne skrive 8-taller. Jeg var vel 7 år. Og pludselig kunne jeg skrive 8-taller. Det gav et sug i mig, og det var en begejstring uden lige. Og jeg tror, det er sådan noget, de fleste af os genkender. Glæden ved at lære, glæden ved at bogstaverne og sammensætningerne. Og så kom vi i senere, så blev vi trygge ved at skrive. Vi skrev breve til veninderne og vennerne. Og vi skrev stile i skolen. Alle mulige emner skrev vi stile om. Og nogen kunne lide at skrive, og nogen var ikke så pjattet med det. Min storesøster, hun var ikke så pjattet med at skrive. Hun var rigtig god til at snakke, men hun var ikke så god til at skrive. Og hun skrev engang en stil i skolen. Jeg tror, det er den korteste stil, der nogensinde er skrevet. Og den lød sådan her. En skade er en sort fugl, der stjæler ting, der skinner. Punktum. Det var hendes stil. Ja, og hendes bidrag. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan den blev modtaget af lærerne. Og vi drillede hende rigtig meget med det senere. Senere så var der de skriftlige opgaver, da vi var i gang med vores uddannelse. Vi flyttede måske hjemmefra. Det var brevene til mor og far. På et tidspunkt i vores familie, vi var 4 piger, der var vi spredt over det meste af kloden. Og hver uge, der skrev min mor brev til os alle sammen. Og jeg har sit tænkt på det der med at skrive breve dengang. Der kom en post og afleverede brevet, og man var helt tryg ved at aflevere brevet til posten, og det kom videre. Jeg ved ikke, hvordan folk har det med PostNord i dag. Det er nok lidt mere blandet. Men senere så var det også de faglige artikler, måske, i vores arbejde. Jeg var så privilegeret, at jeg blev bedt om Nordjyske og skrive klummer. Og jeg sad og kiggede lidt på det i går. Jeg skrev i alt 50 klummer om alle mulige emner. Meget af det var relateret til det arbejde, jeg havde som forebygger på alkohol- og narkoområdet, men også rigtig meget andet skrev jeg om. For eksempel skrev jeg glæden ved husligt arbejde, og den har jeg faktisk stadigvæk. Det er en rigtig god måde at bruge sin krop på, at man kan se et resultat bagefter. En gang havde jeg skrevet sådan elaboreret lidt over ordene, optaget af ordene, og så fik jeg et meget smukt brev fra en, der havde læst min klumme, og hun sagde, jeg vil give dig et ord her, som jeg synes er helt fantastisk. Ordet konditori. Kender I det? Man sidder i et konditori og drikker kaffe og spiser kage, og man ser ordene der, konditori. Prøv at læse det bagfra, så står der, i ro tid nok. Fantastisk. Et dansk eller et italiensk, oprindeligt italiensk ord, men som på dansk stavet bagfra, har en betydning, som passer meget til situationen. Jeg kunne godt tænke mig, at måske at vi reflekterer lidt over, hvornår har jeg egentlig sidst skrevet et brev? Altså sådan et rigtigt brev, puttet det i en konvolut, sat frimærke på, og gået ned, hvis der var et eller andet sted i byen, hvor der var sådan et PostNord, fidus og jeg der, ikke? Og så fået det sendt, og så den tanke, jeg kan vide, om det nogensinde når frem. I gamle dage, der kunne man skrive måske 40-50 julebrev. Nu er det måske. Nu får man et forkølet, ikke? Så man tænker, nå, ja. Nej, vi skriver mails, og vi skriver sms'er, og det er noget, der ligger i tiden, og noget helt andet, end det var i gamle dage. I min familie var det sådan, at min far, han skrev digte. Og de var meget inspireret af Jeppe Aakjær. Og det handlede meget om naturen. Og så var det kærlighedsdigte til min mor, som han elskede hele sit liv. Jeg havde en kusine, hun skrev en bog, der hedder Anna. Og den bog, det er en blanding af fiktion, altså noget, der ikke nødvendigvis har sket, noget sket, og så noget dokumentar. Og det er en beskrivelse af vores fælles bedstemor, da hun som ganske ung, nyuddannet mejerist med et barn i maven og en mand ved siden af, rejste fra Sjælland og til det nordlige Nordjylland for at blive mejeribestyrer der. Min moster skrev i en sen alder, skrev hun erindringer,
fra min barndom i Sønder Saltum. Og det, som jeg godt vil, altså som jeg synes er så vigtigt med det med at skrive, det er, at vi giver noget videre til eftertiden. Når vi så i en anden tid sidder og læser erindringerne, eller bogen om Anna i det her tilfælde, så kommer vi ind i en tid, og vi tænker, wow, var det sådan, det var. Det var også derfor, at jeg mange år senere besluttede at skrive noget om mit eget liv. Jeg havde så tit været i den situation, at jeg havde tænkt, hvorfor spurgte jeg ikke mine forældre, da de levede, om nogle af de her ting, de havde oplevet, hvordan deres liv havde formet sig. Det var så lidt, jeg vidste. Så jeg tænkte, jeg vil gerne skrive en lille bog, hvor jeg fortæller nogle af de her ting, sådan at mine børn og mine børnebørn kan læse det på et senere tidspunkt, hvis de gider. Men de har muligheden i hvert fald. Og så blev jeg optaget af, jeg havde en titel til bogen, Nedslag i et liv. Og jeg fik det trygt i 25 eksemplarer, helt vildt, ikke? Jeg har ikke flere tilbage endnu. Og så blev jeg optaget af det der ord nedslag. Når jeg valgte det, så var det fordi, når vi går tilbage og snakker erindringer og hvad vi husker, så er det meget interessant, hvorfor vi husker det, vi husker. Er det fordi, at lige præcis det, vi husker, det er det, der har betydet noget for vores udvikling og for vores liv i øvrigt? Fordi vi har oplevet millioner af situationer, af mennesker osv., ikke, der er gået ud og ind af vores liv og til situationer, vi har været i. Og det er faktisk kun en forsvindende lille del af det, vi har oplevet, at vi stadigvæk husker. Og jeg har på den måde sat mig selv fri i denne skriveproces, at jeg har fabuleret og bare ladt tingene komme til mig og skrevet dem ned. Og det har været en nydelse at gøre det. Og derfor vil jeg også sige, det kan vi alle sammen gøre. Vi har alle sammen et liv, som vi kan have som udgangspunkt for vores skriverier. Og det er en fornøjelse, det er en glæde at gøre det, og forhåbentlig også en glæde for dem, der senere læser det. Og det kan give nogle meget interessante samtaler efterfølgende, fordi jeg talte med mine tre søstre om de her ting, og de fik bogen og læste den. Og så er det interessant at se, hvor forskelligt vi har oplevet de samme situationer, helt forskelligt, fordi sandheden er relativ. Så det er også derfor, det er vigtigt at sige, det her det er, hvad jeg husker, det er, hvad jeg tænker, men det kan fortolkes, og det kan beskrives på andre måder. Så det jeg synes, det er så forunderligt det der med at skrive, at man bare giver los, og tankerne de flyder og bliver til ord, og det ene ord griber det andet, og pludselig så er blevet så rigtig, rigtig mange sider. Så det der med at fortælle vores historie, det kan være et godt sted at starte. Det bliver selvfølgelig straks vanskeligere, når vi snakker fiktion, og jeg tænker på alle de tusinder og tusinder af forfattere, der er i verden, og alle de vidunderlige oplevelser, de har givet os. Lige nu, så har jeg i mit køkken stablet masser af bøger op, som jeg skal i gang med at læse. Og nogle af dem er meget, meget, meget tunge og tykke. Og der tænker jeg på alle de tanker, der er tænkt, når man har skrevet sådan en bog. Alle de tanker, der er tænkt, inden man begynder, og alle de tanker, der er tænkt undervejs. En af bøgerne, det er den amerikanske forfatter Paul Auster. 4321 hedder bogen. Og det er en roman med 968 sider. Og jeg har læst et sted, at Paul Auster, som bor i Brooklyn, New York, han er en forfatter, der skriver alt i hånden. Han benytter sig ikke af nogen moderne elektroniske hjælpemidler. Og det selvom han som sagt bor midt i New York. Så man skal ikke lade sig slå ud med, at man måske ikke har en computer. Man har nogle hænder, der kan skrive, og kuglepen koster ikke ret meget. Og så er der jo en anden ting, som vi også kredser meget om her i en mødested, og det er det med sangene. Og jeg tænker på, nogen skriver ordene, og nogen skriver tonerne. Jeg tænker på alle de tanker, der ligger i det, og alle de overvejelser, der er, før at ordene og tonerne i et
fantastisk samarbejde bliver til en sang, som vi kommer til at holde af, og som vi elsker at synge. Og den næste sang, eller den sang, vi nu skal synge, det er en gammel sang. Det er nummer 265, og den hedder Velkommen Lærkeliv. Og teksten er skrevet af Christian Rikardt. Han var præstuddannet, og han skrev den i 1868. Og det, som jeg synes, man oplever, når man synger, og især hvis man har mulighed for at synge sammen, det er, at sangen det løfter sig, og den når helt op til lærken, der går den lige vej fra jord til himmel. Så lad os synge 265. At næste gang, det er faktisk den 5. maj. Og den behøver nok ikke en sådan en nærmere beskrivelse, men det er jo noget, som vi ikke bare kan sidde og høre. Det må vi markere, og sådan vil der også være her hos os i mødestedet. Vi får besøg af forfatteren Hans Gregersen, som nogle af jer kender, som har skrevet rigtig mange historiske bøger, og han har blandt andet også skrevet om krigen i Aalborg, og han vil komme her, og så vil vi have som sædvanlig noget fællessang, men så vil Hans Gregersen fortælle om tiden under 2. verdenskrig, og også omkring befrielsen den 5. maj, eller den 4. maj om aftenen. Så der bliver noget at glæde sig til, når I sætter jer ned og kigger mødestedet tirsdag den 5. maj. Men vi slutter af i dag med at synge en sang, og det er Når vinteren regner i grøft og i grav. Og den er skrevet i 1897 af Johan Skjoldborg. Og Johan Skjoldborg, det var husmændenes digter. Og jeg husker en gang for en del år siden, hvor vi var på en af de der fantastiske udflugter med Fokus Folkeoplysning, hvor vi kørte afsted, vi skulle ud til Mors, og vi skulle møde, sådan, snakke om
selvfølgelig Axel Sandemose, og vi skulle også undervejs, vi skulle snakke om Johannes V. Jensen. Og så kommer vi forbi et lille gammelt hus i en lille landsby, og det var der Johan Skjoldborg boede. Og ham og Jeppe Aakjær, de kendte selvfølgelig hinanden, de levede på samme tid. Men også en af de der fantastiske talenter, som det nordjyske har fostret, og synes jeg en sang, som taler om en tid, der var. Når vinteren regner i grøfter og i grav, 264. Og så håber jeg, at I passer godt på hinanden og jer selv, og at vi høres ved igen næste tirsdag den 5. maj. Tak for i dag.